Velkommen til video nummer 2 om reaktionskinetik på KemiVB. Den her video den skal handle om energiprofiler og hvordan vi kan bruge dem til at kigge på reaktioners reaktionsmekanismer og derved sige noget om deres aktiveringsenergi, hastighedsbestemte trin og sammenhængen mellem deres skibsfri energi og ligevægtskonstanter. Så for at gøre det her, der skal vi have en reaktion at undersøge, og vi bruger den samme reaktion, som vi brugte i den sidste video, altså den, hvor carbonmonoxid og dioxygen reagerer og bliver til carbondioxid. Den havde to delreaktioner, og dem kunne vi opskrive på den her måde. Vi kunne også tegne det op, og det smarte ved at tegne det var, at det var lidt mere tydeligt at få tegnet, at når vi gik fra reaktanter til produkt, så skulle vi igennem sådan et transition state, som ikke var særlig favorabelt at være i, og derfor kostede en masse energi at gå op i. Det samme kunne vi gøre for delreaktion 2, også et transition state og reaktanter og produkter. Så når vi vil tegne en energiprofil, så er det fordi, vi gerne ikke bare vil vise, at vi nu ligesom skal igennem et transition state og fra reaktanter til produkter, vi vil gerne prøve at sådan kvantificere, hvor meget energi koster det. Så nu laver vi altså en slags y-akse her, hvor vi skriver energi, og så vil man egentlig kunne gå ind og måle, jamen hvis man er i det her state, så har man så meget energi, og hvis man er i transition state, så har man så meget energi, og produkterne så meget energi. Og det vi selvfølgelig kan se er, at være i reaktanter og produkter har meget lavere energi, end at være i transition statet, fordi transition statet jo var ustabilt. Så der skal man, hvis man ligesom vil lave reaktionen, skal man igennem det, og det koster noget energi. Og det her, det var ligesom delreaktion 1. Vi kan gøre præcis det samme for vores delreaktion 2. Samme koncept, reaktanter, produkter og transition state, som vi ligesom skal igennem på en eller anden måde for at komme fra reaktant til produkt. Og når man laver de her energiprofiler, så kan man selvfølgelig lave dem hver for sig i delreaktioner, men man kan også lige så godt sætte dem sammen, fordi det vi gerne vil have et overblik over, det er jo ligesom, hvilken energi har de her stadier, og den vil alligevel altid være relativt til hinanden. Så at samle det hele på en gang, det kan nogle gange give et nemmere overblik. Det vi så selvfølgelig skal være opmærksom på, er ligesom, at for eksempel midterstadiet her vil jo så både ligesom være exiten fra delreaktion 1 og starten på delreaktion 2, men det kan vi godt håndtere. Derudover kan man sige, i virkeligheden mangler der så ikke en x-akse her, og jo, det kan man sige. Nogle gange er der nogle folk, der godt vil skrive sådan noget, som de kalder reaktionskoordinate hernede på x-aksen. Og det er sådan en lidt kompleks og måske også lidt misvisende størrelse, så det, jeg kan bedre lige egentlig bare at tegne de molekyler, eller bare skrive måske A og B og C, eller hvad man nu kunne have lyst til, på de forskellige stadier her, fordi det er bare stadierne og hvad de ligesom repræsenterer, og den energi, de har, vi er interesseret i, når vi kigger på energiprofiler. Så lad os bruge dem til noget. Den første type af energi, vi gerne vil kigge på, det er, hvor meget energi det koster at lave en reaktion. Og den energi, det koster, det må jo ligesom være den mængde energi, hvor man starter med sine reaktanter, og så skal op i transition state. Det koster noget. Så det må være den her energi for vores delreaktion 1. Og når man snakker om sådan en type reaktionsenergi, så er det altså en aktiveringsenergi, man snakker om. Altså fra reaktanter til transition state. Vi kunne også have en, eller vi har også en for delreaktion 2. Den går selvfølgelig her, starter ved reaktanterne og går op til transition state. Og grunden til, at vi gerne vil snakke om aktiveringsenergien, det er, at aktiveringsenergien er et direkte udtryk for, hvor hurtigt en reaktion foregår. Jo mere energi det koster at lave det her hop fra reaktanter til transition state, jo langsommere er reaktionen. Så det betyder altså, at hvis vi sammenligner vores to delreaktioner her, så kan vi se, at aktiveringsenergien for delreaktion 1 er meget større end den for reaktion 2. Og det betyder altså, at den er meget langsommere, vores første her. Så hvis man forestiller sig, at man begynder at lave den her reaktion, så hvis man kan sige, at reaktion 1 er langsom, så tager det lang tid for at producere noget af vores produkter herover. Og produkterne skulle man jo bruge, før man kunne lave delreaktion 2. Så det betyder, at den går ligesom først i gang, når at 1'eren ligesom er færdig. Og før at 1'eren så ligesom har reageret igen, der har den her jo været meget hurtigere og reageret væk igen, så der bliver ikke rigtig ophobet noget af vores mellemprodukter. Det betyder så også, at hvis vi er interesseret i sådan, hvor hurtigt går hele reaktionen, så kan vi egentlig se bort fra, man kan sige, alle de reaktioner, som ikke har den højeste aktiveringsenergi. Og det kalder vi også med andre ord, at den reaktion med den højeste aktiveringsenergi, det er den langsomste og den, der ligesom er det hastighedsbestemmende trin. Så altså her, det er reaktion 1. En anden reaktionsenergi, vi kunne kigge på, det var at sige, okay, men nu er vi så kommet op i transition state, men der ved vi også godt, der er vi ikke særlig længe, fordi det er dyrt i energi at være, og vi er meget hellere nødt til at blive vores reaktanter. Så hvad med at gå ned? Det kan vi også sagtens gøre.
Og man kan sige, at hvis vi gør det, så får vi jo, man kan sige, et udtryk for, jamen det koster noget energi, ligesom at gå op i transition state, og så får man noget ved at gå ned igen. Så i virkeligheden kan man jo sige, at hvis man kigger på summen af de to energimængder, så får man jo egentlig bare den forskel, der ligesom er mellem reaktanter og produkt. Og det samme herover, reaktanterne starter ligesom her, så går man hele vejen herned, så forskellen mellem reaktant og produkt, det må være den her energimængde. Og den energimængde, der ligesom man kan sige netto, kommer ud af at lave reaktion 1 og reaktion 2, det kalder man med mere præcise ord for gipsfri energi. Eller rettere en forskel i gipsfri energi. Og det skriver man op sådan her, delta, som jo betyder forskel, og så sådan et stort G, og så sådan en lille symbol her, som er lidt vigtigt lidt senere. Gipsfri energi er noget, man snakker meget mere om, hvis man har kemi på A-niveau. Så der kan man relatere det til det her. For os, der ikke har kemi på A-niveau, så kan man sådan set bare tænke, okay, men det her det er bare et fancy navn, ligesom for forskellen i energi mellem reaktanter og produkter. Og det er også fint. Men den her gipsfri energi, den er jo et udtryk for, kan man sige, hvor dyrt er det ligesom at være i produkterne rent energimæssigt i forhold til reaktanterne. Så man kan sige, hvis det koster energi ligesom at gå fra reaktanter til produkter, så bliver gipsenergien positiv, den her forskel, ikke? Ligesom den er her i delreaktion 1. Mens at hvis man ligesom mister energi, når man går fra reaktanter til produkter, som i delreaktion 2, så må forskellen i gipsenergi, den må blive negativ. Og det kan vi relatere til vores ligevægte, fordi i virkeligheden kan man jo tænke med det her på, at hvor meget energi det ligesom koster at være i en tilstand, er jo et udtryk for, hvor favorabelt det ligesom er at ligge der. Og det relaterer sig jo super godt til, hvad vi ved om ligevægte. Det var jo et spørgsmål om, ligesom, hvis vi optegner en reaktion, hvor meget den så får skudt den ene eller den anden vej. Så det man egentlig kan tænke sig ret intuitivt, det er, jamen hvis det koster energi at gå fra vores reaktanter til produkter, jamen så vil vores reaktion egentlig nok være at få skudt ned mod at have de her produkter, fordi det er ligesom der er lavest energi. Og det er også fuldstændig rigktigt. Så hvis man har en positiv delta G-værdi, så har man altså en reaktion, der egentlig er forskudt mod venstre. Og hvis det modsatte er tilfældet, som i vores delreaktion 2, altså at vores delta G, den er negativ, så har vi jo en reaktion, hvor det er favorabelt egentlig at være nede i produkterne. Og så vil den selvfølgelig som ligevægt være forskudt mod højre. Ja, og det er jo selvfølgelig bare ligevægtskonstanterne man kan sige, i en specifik reaktion. Der ved vi jo godt, at reaktionsbryggen skifter hele tiden. Men hvis det bare handler om at sådan bestemme ligevægtskonstanter, så kan man sådan set gøre det på den her måde. Og de her delta G-værdier for de to delreaktioner, kunne man måske godt være interesseret i at bruge for hele reaktionen, for vi vil måske egentlig gerne vide hele vores reaktion, som vi havde til at starte med, jamen er det så en ligevægt, der er forskudt mod højre eller venstre. Og hvis man gerne vil finde ud af det, så er det utrolig nemt. Man lægger bare de her delta G-værdier sammen, hvilket fuldstændig svarer til egentlig bare at kigge på den energiforskel, der er mellem ens startreaktanter og ens slutprodukt. Så det vil sige, at i vores reaktion her kan vi ligesom se, jamen der er nettoreaktionens delta G, den er også negativ, så den må altså også være forskudt mod højre. Så det var, hvad jeg havde at sige i den her video. Der kommer flere om reaktionskinetik her, og man kan tjekke opgaver og quizzer inde på hjemmesiden.